Ja, Christian, vi har lige fået overstået af generalforsamlingen for DB her, og 2018, er det en tilfreds formand? Det er det i hvert fald. Der er sket rigtig mange ting, og vi har haft al det hjælp, som vi sådan set skulle i vores bestyrelse. Der er vores anlæg og vores byskov og vores torvmiljø derop. Det har, der er sket så mange ting, så det er, jamen, det er næsten helt stakåndet, men vi har klaret det alle sammen rigtig godt, så jeg er tilfreds. Ja. Jeg vil lige slutte af med at man må jo til efter rød en gang mere her i december måned. Hvorfor gror det sådan dernede? Jamen, det er jo naturens gang, så altså, det kan vi ikke selv styre. Det er samtidig, så kommer det bare. Altså, vi har gravet søet om, og det var rigtig, rigtig flot. Men på grund af den varme sommer, der var, så sker der bare ting og sager. Men vi fik lige klippet herinde, og det her bare, det ser rigtig godt ud nede nu. Ja. Vi slutter over året af nede i anlægget 31. december, der er Nyhavns dag, og der kunne folk se, at der var sat op med pæl og sager til læringshytte. Læringshytte, hvad skal den hus kan? Læringshytte, den skal kunne rumme de frivillige, der skal ind og sidde. Og dem, der hjælper dernede, de skal have, få en rundstykke, de skal have noget kaffe og sådan ting, så de kan sidde i læ. Derudover skal det kan bruges til skoler, både Tistrup Skole, men også andre undervisningsrum, og ligesom børnehaven, de skal have lov til at komme derned. Hvis nu de skal ned og lave noget naturhistoriske ting, så skal de kan få lov til at sidde inde, og der kommer også en bord, og der kommer noget vask og sådan ting, så de kan få ting vasket ned, sten og alle sådan nogle ting, de finder rundt i skoven. Ja. Projektmæssigt i 2019, hvad blev det for et år? Det bliver igen en travl år, men det bliver en år, vi skal have lukket nogle ting ned. Altså læringshytten, som vi begynder med at grave ud til nu her den 11. eller næste mandag, der begynder de at lave sandpude ned. Og så prøver vi at se, om vi kan køre den igennem, så den bliver færdig omkring sommerferien, hvis det går rigtig godt. Og så har vi vores projekt med vores legeplads dernede, som vi får skulle helst få startet op på, og så se, om vi kan få den lukket sidst på året. Det er ikke sikkert. Det kræver lidt ansøgning, og det tager der lidt lang frist, men vi skal prøve at få den lukket sådan, så i 2020 skal vi kun have vedligeholdelsesplaner for anlægget dernede, og lige stande i byskoven, som er sådan set færdigt nu. Den er sådan set så lidt på skinner. For en ting, det er, at TEB, de er en organisation, der gør alt for at gøre vores by lækker for alle, men det kræver også bare noget vedligehold, men kan vi nu lige få nogle ting afsluttet og få vedligeholden sat i system, så bliver det lidt nemmere. Den nye legeplads, prøv lige at løfte lidt slør. Er det er kommet noget ud, at det er noget, man har holdt en gods at gøre? Prøv lige at fortælle kort om det. Jamen, den nye legeplads dernede, det skal være lidt en speciel legeplads. Det skal ikke være den type legeplads, som vi ser i dag. Vi har valgt at sige, at vi skal have noget historie bygget ind dernede. Skoven dernede, det er en gammel Holmskov. Der er nogle gamle diger for helt for tiden dengang, Rode Kongen havde knægt, men derfor har vi valgt at sige, at vi vil prøve at lave en tro kopi af Nørre Holms hovedbygning i form af noget brædder og sådan ting. Men det skal være med tag og det hele, men indvendigt, der skal hele huset simpelthen fyldes med legeredskaber i form af noget tog og noget rutsjebaner og alle de ting. Men dertil, der har vi fået en kolossalt stor hjælp af Varde Kommunes medarbejdere. Og de er jo med i sådan en lille gruppe, som der prøver at servicere os sådan, så det i hvert fald kommer til at gå rimelig gnidningsfri. Så du fortalte lidt her til din, jeg tror det var formandsberetning, eller var, at der er nedsat et udvalg omkring den legeplads, hvor I har taget noget med for Varde Kommune, deres naturafdeling. Ja, det er rigtigt. Og det er der igen vores bestyrelse, den er nedsat. Vi er de medlemmer, vi er, men hver især har en ansvarsområde. Og der er den nye medlem i bestyrelsen, Ville Pallesen. Hun har sagt ja til at være tovholder i det der projekt. Og hun har i den gruppe, der er Jørgen Brink, og der er Thomas Kravlund, som er legepladsinspektør. Og så er der Lasse Fryg her, som er ved Natur og Kultur Varde. Og så kommer der nogen ind, der bliver hævet ind hver gang, hvis vi skal have noget ekspertise. Men det er en lille gruppe der, som skal prøve at se, om de kan skynde den der fremad. Men når vi snakker byråkrati, så er det også en god måde at få dem med som medspiller helt fra starten. Jamen, vi kan lige så godt arbejde sammen med dem, og de har en masse erfaring. Det er helt vildt. Vi kan godt have nogle idéer herude, men altså, det kan ikke betale sig at spilde vores kræfter på og lave noget, som det ikke kan lade sig gøre. Vi kan lige så godt få det sådan kørt i stilling fra starten af. Lige til sidst har Tistrup anlægget det projekt, som I startede op her, hvor det var 2,5 år siden. Christian, da du startede op, lige inden I kom til at sidde, jeg der sidder i, kan man sige, i
i rådet i dag, altså borgerforeningen i dag. Er det blevet, som du havde håbet? Jamen, da vi startede for 2,5 år siden, det var sådan set bare en irritation over, når jeg kører forbi hver eneste dag, og det blev bare værre og værre. Og så tænkte jeg, nu havde vi fået cykelstien på plads, og nu var der sådan lige lidt råderum, fordi det kræver noget tid. Og så tænkte jeg, jamen, vi gør det. Jeg ringede til Holger Bjørnsk og sagde, er det fint? Jeg tager ansvar for det der. Og det sagde han, det er bare, hvis du har energi til det, så siger jeg bare, gør du det. Dengang jeg begyndte, der tænkte jeg måske nok, at jeg havde en plan om, hvordan de skulle se ud, men at der skulle bruge så meget energi og så mange penge, var nok lige i beregnet, men det er jo det er historie, men nu er det bare rigtig, rigtig flot dernede, og det bliver brugt af utrolig mange mennesker, ikke bare for Tistrup by, men for hele Varde Kommune, som en udflugtsmål. Det du startede op der, eller ja, du er jo dig, der var initiativtaget til at få gang i et, hvornår afslutter du anlægget? Jamen, den tror jeg ikke. Og nu mener jeg, at det er de store projekter, vi har gang i. Altså, hvornår I skal til at kigge på byens hjerter og alt det der, hvor I lige sådan afskriver og siger, nu er den, nu skal den vedligeholdes. Ja, altså det bliver 2020. Det regner vi med, at det er det år, som vi siger, okay, det er så det, fordi vi er nødt til at sige stop en eller anden tidspunkt. Men 2020, det tror jeg, det skal være det år, som vi siger, nu er de store investeringer færdige nede i anlægget, i første omgang i hvert fald. Ja. Vi skal til at slutte her, men lige til sidst, du fik lidt udskrivning i jeres erhverv-borgerforening. Vil du lige sige tak til nogen? Ja, det er helt sikkert. Bjarne og Mette, som der har været i borgerforeningen i rigtig mange år, har gjort en kæmpe stykke arbejde der. De har så valgt at trække sig ud, fordi der er andre ting også her i livet som det. Men så er det jo dejligt, at der kommer noget nye ind, nye kræfter. Det er også sundt, at der sker en løbende udskiftning i bestyrelsen, fordi en bestyrelse kan godt gå hen og komme til at sidde for lang tid. Det er i hvert fald min holdning. Ja. Så, jamen, tak for interview, Christian. Selv tak.